Yes. Så jeg vil snakke om den formidlingsopgave, vi har fået her i dag, den 14. januar. Og opgaven den går ud på, at vi skal for det første gøre rede for forløbet af de variable omkostninger og diskutere mulige årsager til de varierende enhedsomkostninger. Og så skal vi bestemme den optimale salgspris og afsending for produktet roll-up. Ja, hertil der har jeg valgt at bruge både den her tabelløsning her af produktet roll-up og den metodiske løsning, som jeg kommer ind på lidt senere. Måden hvorpå jeg har lavet det her for roll-up, der har jeg først indsat vores forskellige salgspriser og vores respektive afsætninger. Så har jeg beregnet vores omsætning ved at sige salgsprisen ganget med afsætning, altså for de respektive kolonner her, p gange x, og hertil får vi så en masse forskellige omsætningsværdier. Så beregner de variable omkostninger ved at sige de variable enhedsomkostninger, det er dem vi har herover, som vi har fået som tabelværdier i opgaven, gange med vores respektive afsætninger. Hertil får vi så de forskellige variable omkostninger her. Så beregner vi et dækningsbidrag for hver af de forskellige afsætninger, og hertil der kan jeg altså konkludere, at det dækningsbidrag, der giver den største fortjeneste, det er her, hvor man har en afsætning på 2.200 styks til en salgspris på 110 kroner. Der vil dækningsbidraget være 151.800 kroner. Yes. Det var tabelløsningen af optimeringen for roll-up, hvor jeg lige skulle komme ind på, hvorfor der er variation i de her variable enhedsomkostninger. Og årsagen hertil, eller nogle af de årsager hertil, det kan altså være, at der ved mere produktion af penge at spare på det. Jo flere produkter man producerer, jo billigere kan det være for firmaet her at producere roll-up. Og det går altså hånd i hånd med, at jo flere afsætninger der er, jo billigere bliver den egentlig variable enhedsomkostning. Indtil at vi kommer ned til det punkt her ved 3.200 afsætninger, hvor det altså ikke længere, vi snakkede om, at det kunne være fordi, at der nu skulle ekstra bemanding på, for at kunne lade det køre rundt, og derved vil den variable enhedsomkostning for lige præcis det afsætningsstyks, den vil så stige. Og det er selvfølgelig fiktivt i og med, at det er nogle værdier, du selv har bestemt. Men det kunne være løsninger derpå, hvorfor at de varierer de variable enhedsomkostninger. Yes, det var tabelløsningen. Så har jeg den matematiske løsning, som vi laver herinde i Inspire over Rollup. Og der får vi altså angivet den her variable enhedsomkostningens forskrift, hvor x er afsætningen, den bliver givet her for produktet Rollup. Yes. Først og fremmest der går vi ind og har de værdier vi har fået for henholdsvis salgsprisen målt i kroner og afsætningen i styks. Det indsætter vi i den her tabel her og laver altså lineær regression over den forskrift der kommer frem her. Der får vi altså forskriften minus 0,05 x plus 220. Og det er så det vi kalder for vores prisfunktion. Ja. Vores omsætningsfunktion, der ganger vi så et x på, og her vil vi så få minus 0,05 gange x opløftet i anden plus 220x. For at finde vores differenceomsætning, som vi skal bruge senere hen, der differentierer vi vores omsætningsfunktion, og får herved differenceomsætning 220 minus 0,1x. Yes, så langt så godt. Så hernede, der har vi vores variable omkostninger, som beskrives ved den forskrift, du har givet os, som er variable enhedsomkostninger, som er lige med 0,00014 x i anden minus 0,08x plus 148,6. Hertil der ganger jeg det med en x for at finde de variable omkostninger, og herved har jeg altså de variable omkostninger til at være 0,000014 x i tredje minus 0,08 x i anden plus 148,6 x. Så langt så godt.
Hertil der vil vi finde vores funktionsudtryk for de differentierede omkostninger, og det gør vi altså ved at differentiere de ovenstående variabler, altså dem vi har herfra, som vi lige har fundet vores variable omkostninger. Det differentierer vi og får 0,0000042 x i anden minus 0,16 x plus 148,6. Ved at det vi lige har fundet her ovenstående for vores funktionsudtryk for de differentierede omkostninger, det kan vi solve, hvor de differentierede omkostninger de er lige med vores differensomsætning, den vi har heroppe, hvorved vi så løser med hensyn til x. Når vi gør det, der vil vi få en x-værdi, som hedder minus 772,39 eller 2200,96, og det er altså den mængde afsætning, altså antal styks, som vi skal afsætte, som vi finder her. Da det ikke giver nogen mening at have en negativ værdi i form af minus 772,39 i afsætning, så går vi altså med den her 2200,96, som stemmer rigtig godt overens med vores tabelværdi. Så finder vi en prisfunktion ved at indsætte vores antal afsætning til vores prisfunktion, vi har heroppe, og finder så ud af, hvad enkelt produkt skal koste 109,952 kroner for den optimale løsning. Det ganger vi lige for at tjekke overens, at det stemmer med vores dækningsbidrag, og det passer altså helt perfekt, ligesom heroppe. Det var den forkerte, jeg markerede der. Sådan der, det var den der, hvor vi har de her 242.000. Ja. Og derved, der kan vi lige opsummere på det hele, at den rigtige og bedste løsning, det vil altså være at have de her 2.296 til en pris på 109, den samlede bedste vurdering er på 2.200 styks, en afsætning på 200, hvor prisen er på 110 kroner. Og samlet set, der er det altså noget, der stemmer over med vores tabelværdier. Så ja, det var formidlingsopgaven om Capleone og fra produktet Rollup. Yes.